Her er Jesper. Han er vild med sport. Han er 16 år gammel og går ved Greve Gymnasium. I hans fritid går han til basketball. Jesper træner også i fitnesscenteret, og han er altid glad og aktiv. Det skyldes, at han dyrker meget motion. I skolen klarer Jesper sig godt. Han er altid aktiv og deltager i timerne. Han er glad og har god energi. Her er Johan. Johan bryder sig ikke om sport og vil til hver en tid hellere spille på hans computer. Han er 17 år gammel og går på Greve Gymnasium. I hans fritid spiller han computer og hænger ud med sine venner. Ofte ligger han sig til at sove, når han kommer hjem, da han hurtigt bliver udmattet efter en skoledag. I skolen får han tit at vide, at han er meget ukoncentreret og forstyrrer tit i timerne. Det skyldes, at Johan ikke dyrker nok motion og derfor ingen energi.